Nej. Det der sker, når vi varmer vand op, så bliver noget af det stille og roligt til gasform. Og så vil nogle af de her energimolekyler og symboler flyve ud af den. Ja, så vil vi prøve at tage et bæger med iskoldt vand og sådan en brick med jern og varme den helt op og prøve at tilsætte jernklodsen hen i vandet, i det iskolde vand. Og vi ved, at jern det er metal, og derfor har en rigtig god varmeledningsevne. Så det vi forventer, når det går over, det er at temperaturen stiger, og 2, at den her energi, den går fra den varme mursten, og i form af termisk energi, der går energien ud i vandet, i det kolde vand, eller hvad man siger, og opvarmer vandet. Så tager vi et bæger med iskoldt vand igen, og nu her så opvarmer vi en mursten, og i modsætning til jern, så er en mursten ikke, eller har ikke god varmeledning. Men det der sker med temperaturen, når vi putter den i iskoldt vand, temperaturen stiger, og molekylerne fra murstenen, de fisser ud i vandet. Og Så er der selvfølgelig en forskel på temperaturstigningerne, siden at når man gør det med jern, har det en bedre varmeledelsesevne, og derfor kan det sprede varmen ud til vandet hurtigere og sådan noget. Hvorimod, at hvis du tager det med en mursten, så vil der ikke ske en lige så stor forandring. Stop.